DJI's Osmo Pocket 3 er det kamera, jeg bruger til de fleste af mine videoer. Det har en indbygget mekanisk gimbal, så det kan lave lækre, stabiliserede og næsten filmiske optagelser. Og inde i kameraets indstillinger, der kan du vælge mellem fire forskellige gimbal modes. Men der er faktisk også en femte. Og afhængig af, hvilken gimbal mode du vælger, jamen så opfører din gimbal sig forskelligt. I den her video, der gennemgår jeg alle de fem gimbal modes og viser dig eksempler på, hvordan de virker og hvordan du kan bruge dem. Og sidst i videoen, der giver der også et trick til, hvordan du kan undgå den der lidt hoppende bevægelse, der ofte opstår i optagelser optaget med en gimbal, når du går samtidig med, at du filmer. Og det er endda uden, at du skal mestre den klassiske ninja walk. Så lad os komme i gang. Når du tænder Osmo Pocket 3, vil kameraets gimbal som udgangspunkt sørge for, at objektivet altid peger lige frem parallelt med horisonten. Hvis du af en eller anden grund har fået bevæget det i en anden retning, så kan du altid nulstille ved at dobbeltklikke på det lille joystick. Så vil det igen pege lige frem parallelt med horisonten, uanset hvilken vej kameraet vender. Det betyder også, at hvis du placerer kameraet på et stativ, så behøver du ikke gøre dig specielt umage med at sikre, at stativet står helt lige, for du kan bare dobbeltklikke på den lille joystick, og så sørger kameraet selv for, at objektivet står i vatter. Du skifter gimbal mode ved at swipe ned fra toppen af displayet og trykke på denne her knap. Her kan du skifte mellem fire af de fem gimbal modes, der findes i Osmo Pocket 3. Som standard er valgt den gimbal mode, der hedder Follow. Her kan du panorere både op og ned og fra side til side, mens kameraet så vidt muligt forsøger at holde horisonten lige. Det er en god indstilling til at sikre pæne optagelser med frihed til at panorere i alle retninger. Du kan se, at selvom jeg vipper kameraet til siden, så bibeholder objektivet den vandrette orientering. Som du måske også kan se, så er der en smule forsinkelse i objektivets bevægelser i forhold til, hvordan jeg bevæger kameraet. Det er fordi den indbyggede gimbal udglatter dine bevægelser, så du får en mere rolig kameraføring. Hvis du gerne vil have kameraet til at ændre retning lidt hurtigere eller lidt langsommere, kan du inde i Rotational Speed vælge mellem Slow, Default og Fast. Med Fast reagerer kameraet hurtigere på dine bevægelser, så der er mindre forsinkelse, når du panorerer. Med Slow reagerer kameraet langsommere, især på mindre og mere rolige bevægelser. Det gælder i øvrigt for alle gimbal modes, på nær den femte, men den vender vi lige tilbage til. Den næste gimbal mode er Tilt Lock. Som navnet antyder, så låser den kameraet, så du ikke kan vippe det op og ned. I Tilt Lock mode kan du altså kun panorere fra side til side. Det er en god indstilling, hvis du gerne vil sikre, at din framing ikke ændrer sig i top og bund, og den gør det nemt at få et stabilt billede, når du filmer lige fra. Det er også den mode, du skal bruge, hvis du vil lave et såkaldt crane shot, som du måske kender fra film. Det er effekten, hvor kameraet bevæger sig op eller ned, mens det hele tiden peger i samme retning. Du kan opnå den samme effekt med Osmo Pocket 3 ved at montere kameraet for enden af en lang selfie-stang og bruge tilt-lock mode til at sikre, at det altid peger fremad. Du starter med at holde kameraet lige frem og dobbeltklikker på joysticken for at nulstille. Nu kan du så lave en lang bevægelse, og tilt-lock mode sørger for, at objektivet hele tiden peger i samme retning. Den tredje gimbal mode er FPV. Det står for First Person View og oplåser alle akser, så du ikke bare kan bevæge objektivet op og ned og fra side til side, men også kan vippe det sideværs. Det er godt til lidt mere actionprægede sekvenser, hvor du gerne vil have noget mere bevægelse i billedet. Ligesom i Follow og Tilt Lock mode, kan du i FPV mode nulstille kameraets orientering, så objektivet peger lige frem og parallelt med horisonten, ved at dobbeltklikke på det lille joystick. I en firmware-opdatering er der kommet en variant af FPV-mode, der hedder FPV-Lock. Her vil et dobbeltklik på joysticken i stedet nulstille objektivets retning, så det er parallelt med kameraets skærm, i stedet for lige ud og vandret. Bortset fra det, så fungerer FPV-Lock på samme måde som FPV-mode. Den femte og sidste gimbal-mode, den aktiverer du ved at holde det lille joystick inde. Den hedder Gimbal Lock og låser kameraet i alle dets tre akser. Det vil sige, at uanset hvordan du bevæger det, så vil det forsøge at pege objektivet i den retning, det var, da du aktiverede Gimbal Lock. Det er smart, hvis du vil holde den samme framing, også selvom du bevæger dig, eller uden at du bruger et stativ. Hvis du har prøvet at filme med Osmo Pocket 3, mens du bevæger dig, så har du sikkert også oplevet, at optagelserne får en sjov vuggende bevægelse op og ned.
Det er fordi kameraet ikke kan eliminere de op- og nedbevægelser i din arm, der helt naturligt opstår, når du går. En måde at reducere effekten på er den såkaldte ninja walk, hvor man forsøger at gå så roligt og stabilt som muligt ved at træde hæl til tå og gå med let bøjet ben og arm. Det virker, men det kræver en del øvelse og kan også være krævende over længere afstand. Men jeg har et lille trick, du kan bruge i stedet. Hvis du monterer dit kamera for enden af en selfie-stang, så udglatter den din arms bevægelser, så du får en mere rolig optagelse. Og det virker endda også, hvis du løber. Hvis du samtidig optager med en høj framerate, så kan du bagefter sætte hastigheden ned og få en super smooth, næsten droneagtig effekt. Det var så alt om Osmo Pocket 3's forskellige gimbal modes. Hvis du vil vide mere om kameraet og hvad det kan, så kan du se min anmeldelse af det ved at klikke lige der. Og hvis ikke du allerede abonnerer på kanalen, så kan du få abonner-knappen frem ved at klikke på mit billede der. Det er ganske gratis, og der er masser af spændende videoer på vej. Vi ses!